I denne her video vil jeg lige vise en lille ting på Android. Jeg har en Android HTC One. Jeg ved ikke, om det gør nogen forskel. Og vi går lige ind på et andet bryllup her. Et testbryllup, hvor man vist ikke kan indstille toggle time schedule her. Nu er den slået til, og det stemmer også fint overens med, at den var synlig. Nu slår den så fra her, og går vi lige ud, så jeg kan få lov. Tilbage til strømmen, og den bliver stadig vist her. Så på en eller anden måde, så det at jeg har slået den fra, er enten ikke blevet gemt, eller bliver ikke reflekteret i strømmen. Hvis jeg så går ind på time schedule igen, så er den stadig slået fra. Men hvis jeg nu tager jeg lige, det kan jeg jo så ikke se her på videoen, men nu tager jeg lige og åbner appen på en iPhone, og går ind på Mette og Tommy brylluppet, og tjekker om den er slået til eller fra. Der. Ja, nu er den slået fra i settings. Så det lader til, måske er det i virkeligheden kun, at den ikke opdaterer strømmen her. Jeg kan lige prøve, hvad der sker, hvis jeg lukker ned for appen. Genstarter den. Og skulle den gerne være slået fra nu. Ja, det er den også. Så det er et spørgsmål om, at den ikke opdaterer setting på strømmen, når man loader strømmen. Godt.